Hej Philip! Velkommen ind! Ikke fyldt dåserne nu, vel? Okay, men så kan jeg bare så sige, hvad jeg hedder. Jeg hedder Malika, og jeg har startet MMH Radio. Så kan I sige, hvad I hedder. Okay. Jamen, jeg hedder Astrid, og har et show, der hedder I Love Supreme. Ja, jeg hedder Lula, og jeg er producer her på showet. Så ja. Og for at fortælle lidt om, hvad MMH Radio er, så er det noget, som vi startede. Vi har lige haft 1 års fødselsdag, men som vi startede for ligesom at give DJ's eller musikselectors. Jeg ved ikke engang, om du kalder dig selv. Vil du kalde dig selv DJ? Det svinger lidt, Ja, tror jeg. jeg vil nemlig ikke. Men sådan folk, der samler på musik, som måske ikke er det, man hører så meget i radioen på FM-båndet og public service radio. Så det var ligesom for at give DJ's og musikinteresserede en platform, hvor de kunne dele al deres musik. Også for den musikinteresserede lytter, så de har et sted at gå til, når de ikke har lyst til bare at høre, hvad der nu ellers er public service. Der fik jeg peget, på 3. Det må man gerne nogle gange. Ja. Altså, jeg synes, det der var fedt ved, at du skrev til mig, var, at sådan, jeg havde lavet nogle mix for nede fra Polesbury og fra Pastillo og sådan noget. Og så var der sådan, hey, vil du have et show? Og jeg kendte ikke rigtigt til MMH. Jeg kendte til studiet nu sådan. Men sådan, jeg synes bare, at det der var så svedigt, da du ringede, efter at vi havde skrevet det sammen, det var sådan, du må spille hvad du vil, ikke? Og det var bare sådan, du ved. Altså, det skal handle om også, og det er også det, der er med det, fordi nogle af de DJ's, som ligesom er på radioen også, det er jo nogen, der går ud og spiller for at tjene penge. Og så for dem er det jo også lidt sådan et åndehul, hvor de får lov til at spille alt det, som som de måske ikke kan spille, når de er ude på en klub, og de skal spille dansemusik, men at de bare gerne vil spille noget, som folk kan lytte til, ikke? Men det er også ret sjovt i forhold til det med, at jeg mødte dig jo gennem studiet her, og så gennem dig har jeg mødt Palm Street-drengene, så på den der måde, så er det jo også sådan, at man finder nye DJ's, så vi får hele tiden nye residents, og Astrid, hun er resident DJ, så hun har et månedligt show. Og Lula, hun kommer ind flere gange om ugen og hjælper med at skrive trackliste, så vi kan sende til Koda, så det musik, vi spiller, også kan blive indberettet. Det skal ikke være sådan noget, men det kan godt være, at jeg startede den, men det er ligesom, det er også alle sammen, som er MMH Radio. Og det er ret vigtigt. Ja. Jamen, det synes jeg også er noget af det, der er virkelig dejligt ved at være her, det er, at man føler sig virkelig som en del af familien, altså. Jamen, det er netop sådan, det skal være også det, at der er dem, der producerer, og dem, der spiller, og du ved, der er flere, der har forskellige roller, og Philip, der laver grafisk, og sådan, men at det ligesom på en eller anden måde er noget, vi gør for os alle sammens skyld, og for ligesom, fordi vi har den samme interesse, som er ligesom at dele noget lidt smallere musik. Ja. Jeg tror da også, at det er den energi, som du har lagt det der med, at det er en community-ting, som også gør, at man gider, altså fordi at det er super fedt at være her, men sådan, altså det er jo ingen hemmelighed, at alle opstarter er hårde, og i starten så var der sådan noget, og vi skal have nyt gear, og vi har ikke nogen penge og sådan noget, ikke? Altså hvis der er nogen, der har nogle penge og noget gear, så altså virkelig ikke sådan. Ja. Men så gider man alligevel godt, fordi at der, eller sådan, jeg synes bare, at det er vi arbejder på det hele jo også, det er det der med, at vi alle sammen, vi tror på, at det er noget, der mangler i København og i Danmark generelt, så det er også derfor, vi bliver ved med sådan at støtte op om det, også selvom at måske så nogle gange er der ikke lige så mange lyttere, og sådan folk i Danmark, de er heller ikke så vant til at bruge Mixcloud, de bruger Soundcloud, så der er ligesom rigtig mange ting i det, og som gør, at vi stadig er i den der opstartsfase, men alle er ret optimistiske, og det skal nok komme til at ske, fordi ligesom i Paris, de havde Le Mellotron. Ja, og i London, der var jeg frivillig på en anden sådan internetradiostation, og det findes ligesom i andre store byer, så det er sådan ting, som vi bare lidt mangler her. Ja, ikke mere. Det er jo også fordi København er mindre, ikke? Altså, jo. Bare lige lidt længere, før man lige... Ja, og en anden radiokultur end for eksempel i England også, ikke? Ja, helt klart altså.
Men altså, på den anden side, så synes jeg også bare, det er pissefedt, at når jeg står og laver mad derhjemme, så kan jeg lige sådan, okay, mellem 7 og 9, bum, så kører jeg ved nogle homies, eller sådan, så spiller jeg nogle gode plader. Ja. Jeg synes også bare, det er dejligt at komme og sådan, høre noget ny musik hver gang. Altså, det er virkelig sjældent at høre nogle numre, som jeg kender. Ja, det er nemlig ret. Forvejen, det er bare super det er sådan, lækkert, altså. Det er lidt et problem for mig, fordi jeg har også selv mit månedlige show. Og der er tit sådan, hvor jeg så lytter jeg jo til radio, og så finder jeg nogle gode sange, men jeg føler aldrig, at jeg kan spille noget af det musik, som jeg hører, når jeg er hernede, fordi så er jeg sådan, ej, det var det, de andre har spillet. Jamen det kan jeg godt forstå. Shout out! Jeg vil ikke lave andet, shout out. Jeg tænker, det er også det, der gør det til et ekstra spændende arbejde, ikke? At det kræver mere energi at skulle dykke ned og finde noget, som alle ikke bare lige har hørt, eller som ens venner kender. Og sådan der. Det kræver virkelig noget energi, altså, fra jeres side. Ja. Vi laver ikke andet alligevel, end at stikke Det er jo forskelligt fra DJ til DJ, om man spiller vinyl, eller om man spiller CD'er, eller hvordan man gør sådan. For mit vedkommende, så bliver jeg ved med at sige, okay, i den her måned begynder jeg at samle på vinyl, for jeg vil vildt gerne. Men jeg lytter også til mange andre radioprogrammer og mixtapes, og så derigennem så finder jeg ud af det. Og det er derfor, at trackliste er så fedt, at vi får det nedskrevet, sådan så at man ligesom gør musikken tilgængelig for alle. Men for dig, der er det jo noget andet. Det er sådan noget med at sælge og plade med sig. Ja, eller det ved jeg ikke. Jeg tror bare, altså det er en måde, jeg rigtig godt kan lide at bruge min tid. Og også alle mine penge. Og lidt for mange penge nogle gange, ikke? Men sådan, jeg kan virkelig godt lide at både herhjemme, altså sådan, så har man jo sine yndlingsbutikker. Jeg har også arbejdet i en pladebutik, og når jeg rejser, kan jeg bare vildt godt lide. Jeg synes, det er en vildt fed måde at møde folk på, og jeg elsker bare, altså det er en måde, jeg virkelig godt kan lide at være i verden på. Og bare sådan stå og bare grave og være i totalt min egen verden. Og så lige pludselig se et eller andet cover og være sådan, fuck, du ved, hvad er det her? Eller sådan, wow, det ser fedt ud, og det ser mærkeligt ud, og det hænder på arabisk, og wow. Sådan, altså, der er bare et eller andet sådan, man ved aldrig, om man sådan lige finder en eller anden guldgruppe, som man ender med at spille ude, hvor folk bare kommer sådan, hvad er det? Og sådan noget, ikke? Altså, det handler meget om at dele god musik, ikke? Men det handler også meget om den der sådan, ja, det er sådan lidt, hvis man er single, ikke, så er det sådan lidt Tinder-jagten, ikke, som jeg så ikke kører, men du ved, man ved aldrig, hvad der lige står på den anden side, men der er bare sådan, du kan virkelig finde noget guld, ikke? Altså. Så det, jeg tror bare, det er sådan bare en hobby, der har taget totalt overhånd. Hvor man kan lytte til radioen. Det kan man så på vores hjemmeside, som er mmhradio.com, hvor vi sender radio. Lige nu så sender vi 5 gange om ugen, som er søndag til torsdag, og hver torsdag, der sender vi live fra Bakken, som ligger i Kødbyen. Og normalt så sender vi fra 7 til 9, men når det er på Bakken, så er det fra 9 til 11. Og det er sådan et sted, hvor alle kan komme ned, og vi prøver også på at gøre det til sådan en hyggeaften for alle på radioen, så man ligesom kan komme ned og drikke en øl. Ja, og så plejer vi at lægge dem op på Mixcloud efterfølgende, og måske også snart Soundcloud, det skal jeg lige have fundet ud af. Det burde jeg nok. Som også bare er på Mixcloud, og når man søger på MMH Radio, så ligger alle vores mixes der med tracklister, forhåbentlig. Yep.